Når vi arbejder i et professionelt køkken, foregår der langt mere end det gæsterne ser. Vi håndterer og koordinerer flere samtidige processer: bestillinger, råvareflow, mise en place, produktion og service. Hver dag træffer vi 100 små beslutninger om varmebehandling, portionsstørrelser, opskriftsjusteringer, indkøb, holdbarhed og planlægning. Det kræver overblik og faglighed og præcision. Men uanset hvor godt maden er tilsmagt, eller hvor flot vi anretter, så kan køkkenet ikke fungere professionelt, hvis økonomien ikke hænger sammen. Et køkken kan køre med fulde gæster og god stemning, og stadig have underskud, hvis der ikke er styr på råvareforbrug og beregninger. Derfor er kalkulation ikke kun et ekstra værktøj, det er en grundlæggende del af det gastronomiske håndværk. Når vi taler om at drive en bæredygtig virksomhed, især i restaurationsbranchen, handler det ikke kun om økologi, lokale råvarer eller CO2-aftryk. Det handler i høj grad også om økonomi og om, hvordan vi bruger de råvarer, vi allerede har. Her er kalkulation et af vores vigtigste værktøjer. At kunne kalkulere betyder, at vi kan regne på, hvad en råvare koster, hvad en portion koster, og hvilke konsekvenser det har, hvis vi bruger for meget, producerer for meget eller ender med at smide noget ud. Små fejl bliver hurtigt til store beløb, når man ganger det op på en hel dags produktion eller et stort selskab. 50 gram ekstra kød til 100 gæster virker måske som ingenting, men det kan koste flere tusind kroner. Det samme gælder saucer, grønt og andre råvarer. Overproduktion er ikke bare madspild, det er direkte pengetab. Når vi lærer at kalkulere, bliver vi bedre til at planlægge, forudse behov, ramme portionerne præcist og undgå spild, uden at gå på kompromis med kvaliteten. Kalkulation er ikke bare matematik. Det er en måde at arbejde professionelt, ansvarligt og bæredygtigt på. Det styrker virksomheden, faget og os som fagpersoner. Kort sagt, kalkulation giver os overblik, bedre beslutninger og et køkken, der både er økonomisk og bæredygtigt. For at kunne arbejde sikkert og professionelt med kalkulation, er der nogle grundlæggende færdigheder, du skal have styr på. Det betyder ikke, at du skal være god til matematik, men du skal kende nogle centrale begreber, så du kan bruge dem i praksis i køkkenet. Det første er en forståelse for mængdeenheder. Det handler om at kunne arbejde med mål og vægt som gram og kilo, liter og deciliter, og at kende forskellen på råvarer, der opgøres i styk, bund eller bakke. Det hjælper dig med at regne præcist og sikre, at dine beregninger passer til den produktion, du står i. Du skal også kunne bruge de 4 regnearter. Det betyder, at du skal kunne lægge sammen og trække fra, altså addere og subtrahere, og du skal kunne gange og dividere, eller multiplicere og dividere, som det hedder. Det er helt almindelige regnestykker, som gør det muligt at skalere opskrifter, beregne portionspriser og gennemskue råvareforbrug. En vigtig del af kalkulation er at lære at arbejde med omregningstal. Omregningstal bruger vi til at finde ud af, hvad en råvare reelt koster, når den er klar til brug. Det kommer vi til at gennemgå grundigt senere, så du bliver helt tryg ved at beregne dem. I køkkenet arbejder vi også med råvarer, der har svind. Det kan være grøntsager, frugt, kød eller fisk. Når en råvare mister vægt under klargøring, påvirker det prisen. Derfor er det vigtigt, at du ved, hvornår der skal bruges et omregningstal, og hvornår der ikke skal. Hvis der ikke findes et omregningstal for en råvare, så sætter du tallet 1 i kalkulationsskemaet. Det betyder, at råvaren ikke ændrer vægt, og at du kan beregne prisen direkte. Når du har styr på de her grundlæggende færdigheder, bliver kalkulation meget lettere. Det handler ikke om svær matematik, det handler om at forstå råvarer, vægt, svind og økonomi på en måde, der hjælper dig i køkkenet hver eneste dag. Når du arbejder med kalkulation,
møder du nogle begreber igen og igen. De er helt centrale for at kunne lave præcise og professionelle beregninger. Her får du en kort introduktion, så du ved, hvad de betyder. Vi starter med omregningstallet. Her er det vigtigt at kende forskellen på råvarer, der vejes, og råvarer, der tælles. Nogle råvarer sælges som styk, for eksempel porre, aubergine og nogle kåltyper. Når en råvare sælges som styk, bruger du altid omregningstallet 1. Der findes nemlig ikke et præcist omregningstal til denne type råvarer. Du tæller en råvare, selvom du måske skærer top og rod fra. Det betyder, at svindet ikke bliver regnet med. Et godt eksempel er porren. Når vi siger et stykke porre, så tæller vi hele porren, også selvom noget af den ryger i skraldespanden. Hvis du har mulighed for det, så vælg råvaren i kilo eller liter. Her renser du råvaren først, vejer det, du skal bruge, og bruger et omregningstal til at regne ud, hvor meget der skal købes hjem. Kostprisen er den samlede råvarepris for at producere en ret. Altså, hvad koster retten at købe hos leverandøren uden moms? For at forstå kostprisen skal du kende forskel på variable udgifter, som ændrer sig med produktionen. Det kan være råvarer, emballage, og de faste udgifter, som virksomheden har uanset hvad. Løn, husleje, el, vand. Når råvarerne er betalt, er det dækningsbidraget, der skal dække de faste udgifter. Faktortallet viser, hvor meget en ret skal ganges op for at opnå den ønskede dækningsgrad. Du beregner det ved at dividere bruttosalgsprisen med kostprisen. Eksempel er en ret, der koster 49 kroner og 30 øre at producere, og bruttosalgsprisen er 198, så er det faktortallet 4. Det bruger du til at vurdere, om dækningsgraden er passende. Bruttosalgsprisen er den pris, gæsten betaler. Den består af kostpris, dækningsbidrag og moms. Hvis du dividerer bruttosalgsprisen med faktortallet, får du kostprisen. Det fortæller dig, hvad du maks må bruge på råvarer for at ramme den ønskede økonomi. Mange kalkulationer laves også retrograd, altså baglæns. Her starter du med bruttosalgsprisen og regner dig tilbage til, hvor meget råvarerne må koste. Moms er 25% og lægges oven i nettosalgsprisen. Senere gennemgår vi, hvordan du både lægger moms til og trækker den fra. Nettosalgsprisen er prisen før moms og består af kostpris plus dækningsbidrag. Dækningsbidraget er det beløb, der er tilbage, når kostprisen er trukket fra nettosalgsprisen. Det er de penge, der skal dække de faste udgifter, som løn, husleje, el og vand. Dækningsbidraget er altså ikke det samme som overskud. Men det viser dig, hvor meget hver solgt ret bidrager med til at holde virksomheden i gang. Dækningsbidraget kan man også fortælle som omsætning minus variable udgifter og moms. Dækningsgraden, også det man kalder køkkenprocenten, er dækningsbidraget i procent. Den beregner du ved at tage dækningsbidraget, gange det med 100 og dividere med nettosalgsprisen. Dækningsgraden viser, hvor stor en del af prisen, der går til at dække de faste udgifter og skabe overskud. De her begreber kommer du til at bruge igen og igen, og bare rolig, du lærer dem stille og roligt undervejs. Omregningstallet fortæller, hvor meget vi skal købe ind for at ende med en bestemt mængde klargjort råvarer. Når vi arbejder med kød, for eksempel en oksemørbræd, så fjerner vi fedt, hinder og sener under afpudsningen. Det betyder, at den rå vare taber vægt, og jo mere der fjernes, desto mere kød skal vi købe for at stå tilbage med 1 kilo brugbart renset kød. Omregningstallet hjælper os med at beregne præcis, hvor meget der skal købes. Et eksempel. Hvis svindet er 30%, betyder det, at vi kun kan bruge 70% af råvaren. Derfor bruger vi et omregningstal på 1,4
1429. Det vil sige, at vi skal købe 1,429 kilo urenset kød for at ende med 1 kilo renset kød. Omregningstal gør altså vores kalkulation mere præcis, fordi vi får taget højde for rensning, svind og klargøring. Her er et andet eksempel på, hvordan vi beregner et omregningstal i praksis. Vi har 9 æbler, som tilsammen vejer 866 gram. Når vi skræller dem og fjerner kernehuset, for eksempel til en æbletærte, er der 643 gram tilbage, som vi faktisk kan bruge i opskriften. For at finde omregningstallet, dividerer vi bruttovægten med nettovægten. Altså 866 gram delt med 643 gram, det giver et omregningstal på 1,346. Det betyder, at vi skal købe 1,346 kilo hele æbler for at ende med 1 kilo skrællede æbler klar til brug. Vi kan også beregne selve svindet. 866 minus 643 giver 223 gram svind. Hvis vi så tager de 223 gram og ganger med 100 og dividerer med bruttovægten på 866 gram, får vi et svind på 25,75%, altså lidt over en fjerdedel. Det viser tydeligt, hvor meget råvarer kan tabe i vægt, og hvorfor det er vigtigt at bruge omregningstal i kalkulationen, så vi indkøber korrekt og rammer den rigtige kostpris. Nogle gange vil du opleve, at leverandørernes priser ikke altid er angivet i de enheder, du skal bruge i din kalkulation. Det kan fx være, at en vare er prissat per liter, selvom du skal bruge prisen per kilo. Eller omvendt. I andre tilfælde står prisen måske på 2,5 kilo, 0,8 liter eller andre upraktiske mængder. For at kunne arbejde præcist, bliver du derfor nødt til at kunne omregne priserne, så de passer til den enhed, din kalkulation kræver. Det handler om, at alle råvarer skal stå opgjort i enten kilo- eller literpris, så du kan sammenligne dem og regne korrekt på portionspriser og produktionsomkostninger. Heldigvis er selve omregningen ret enkel. Du finder enhedsprisen ved at dividere prisen med den mængde, der er angivet. På den måde får du en pris per liter eller per kilo, som du kan bruge direkte i kalkulationsskemaet. Det vigtigste er, at du altid får omregnet råvarens pris til en fælles enhed. Så får du korrekt grundlag for hele din beregning. Her ser du et skema med forskellige faktortal. Faktortallet er det tal, vi ganger råvareprisen med for at beregne den endelige salgspris, altså den pris, som kunden betaler. Faktortallet består af flere elementer, og de har alle betydning for, hvor stor dækningsgrad man får. Det gælder både i kantiner, restauranter og andre professionelle køkkener. I de faktortal, du ser her, er de 25% moms allerede lagt ind. Det betyder, at tallene afspejler den pris, gæsten faktisk møder, når retten sælges. Der findes også situationer, hvor faktortallet justeres yderligere. Det gælder blandt andet restauranter, hvor tjenerne arbejder på provisionsløn. Ifølge overenskomsten skal virksomheden afsætte 13,1% af omsætningen til tjenernes provision. Det er en ekstra udgift, og derfor påvirker det naturligvis faktortallet, fordi den udgift skal dækkes gennem prisen. Faktortallet er altså en vigtig del af kalkulationen, fordi det sikrer, at både råvarer, løn, drift og moms bliver dækket, og at virksomheden kan få den ønskede økonomi i hver solgt ret. Svindet i procent fortæller os, hvilket omregningstal vi skal bruge. Jo højere svind, jo større bliver omregningstallet, fordi vi skal købe mere for at ende med samme mængde brugbare råvarer. Og husk, når du sætter omregningstallet ind i dit kalkulationsskema, skal det altid stå med 3 decimaler for at sikre en præcis beregning.
Her ser du et eksempel på et kalkulationsskema for retten boller i selleri til 2 kuverter. Skemaet er delt i to. På venstre side ligger selve råvarekalkulationen, og på højre side finder du de tal, der bruges til at beregne salgspris, kostpris, dækningsbidrag og dækningsgrad. Vi starter med venstre side, hvor alle råvarerne er listet. Kolonne 1 indeholder råvarerne en for en. Hakket kalv og gris, mælk, selleri, kartofler og de øvrige råvarer. Kolonne 2 viser mængden per portion. Kolonne 3 viser prisen per kilo, liter, styk eller bund. Kolonne 4 er omregningstallet, som tager højde for svind, altså den del af råvaren, der går til under klargøringen. Når vi ganger kolonne 2, 3 og 4, får vi beløbet med klargøringssvind, som står i kolonne 5. Det er det faktiske råvareforbrug i retten. I kolonne 6 kan du se, hvor meget der skal indkøbes, når retten laves til 2 personer. Til sidst ligger posten diverse på 1 krone per kuvert. Det er en standardpost, der dækker små ting som salt til tilsmagning eller et enkelt laurbærblad. Når vi lægger alle beløbene i kolonne 5 sammen, får vi kostprisen. Her ender vi på 49 kroner og 30 øre. På højre side starter vi med bruttosalgsprisen, som her er sat til 198 kroner. Herfra trækker vi først moms på 20%. Det giver 39 kroner og 60 øre. Derefter trækker vi betjeningsafgiften på 13,1%, som udgør 25 kroner og 73 øre. Når både moms og betjening er fratrukket, står vi tilbage med nettosalgsprisen på 132 kroner og 67 øre. Nu kan vi beregne restaurantens indtjening per solgt ret. Dækningsbidraget er lig med nettosalgsprisen minus kostprisen. Vi tager altså de 132 kroner og 67 øre og trækker kostprisen på 49 kroner og 30 øre fra. Det giver et dækningsbidrag på 83 kroner og 37 øre. Det er de penge, der skal være med til at dække husleje, el, vand og løn, og samtidig skabe overskud. Til sidst ser vi på dækningsgraden. Her tager vi dækningsbidraget, ganger med 100 og dividerer med nettosalgsprisen. Det giver 62,84%, hvilket ligger inden for det typiske mål i restaurationsbranchen på 60-70%. Når vi skal lave retten boller i selleri til et større antal gæster, i det her tilfælde 57 kuverter, så tager vi altid udgangspunkt i den oprindelige kalkulation. Opskriften, du ser her, er beregnet til 2 personer, og alle råvaremængder i skemaet passer derfor præcis til 2 portioner. For at finde ud af, hvor meget vi skal bruge til 57 gæster, starter vi med at beregne opskaleringsfaktoren. Det gør vi ved at sammenligne det antal, vi skal lave, med det antal, opskriften bygger på. Her regner vi 57 kuverter divideret med 2 kuverter, det giver 28,5. Det betyder, at hver enkelt råvare i opskriften skal ganges med 28,5 for at passe til 57 personer. Derefter ganger vi alle råvaremængder op. Det gør vi direkte i kolonnen for råvarer, for eksempel 0,250 kg grisefars ganges med 28,5, et æg ganges med 28,5, 0,320 kg knoldselleri ganges med 28,5, og sådan fortsætter vi ned gennem alle råvarerne. Det er nøjagtigt den samme metode for hele opskriften. Hvis vi derimod skal nedskalere, altså gå fra en stor opskrift til en mindre, så gør vi det modsatte. Forestil dig, at vi har opskriften til 57 kuverter, men nu vil omregne den til 12 kuverter. Så tager vi 12 kuverter og dividerer med 57 kuverter. Det giver en omregningsfaktor på 0,21. Så ganger vi igen alle råvarer med den samme faktor.
Grisefars 7,125 kilo ganges med 0,21, det giver ca. 1,49 kilo. Æg 28,5 ganges med 0,21, det giver 5,9 æg, eller rettere sagt 6 æg. Selleri og alle andre råvarer beregnes på samme måde. Uanset om vi skal lære op eller ned, er princippet det samme. Find faktoren og gang alle råvarer med den. Kun én faktor, intet andet ændres. Her er et andet eksempel på nedskalering af en opskrift, som man nogle gange kan komme ud for. For eksempel kan man jo risikere, at man kun har købt en halv liter mælk i supermarkedet, og derfor mangler man 170 gram mælk til den originale opskrift. Så skal vi igen til at finde en omregningsfaktor. Det gør vi ved at tage den nye mængde og dividere den med den gamle. I eksemplet her dividerer vi 300 med 500, og det giver en faktor på 0,6. Er faktor større end 1, skalerer vi op. Er den mindre end 1, skalerer vi ned. Når faktoren er fundet, ganger vi alle råvarer med det samme tal. Det er det vigtigste, for ellers mister vi balancen i opskriften. Ved små mængder skal du være opmærksom på råvarer som f.eks. vanilje. Kornene fra en vaniljestang vejer ca. 2 gram i gennemsnit, så her kan du være nødt til at justere lidt efter smag. Her er der endnu et eksempel, bare med nedskalering af opskriften på kagecreme. Det første vi gør, er at finde omregningsfaktoren ved at tage den nye mængde og dividere den med den gamle mængde. I eksemplet her dividerer vi 500 med 300, og det giver en faktor på 1,667. Og igen, som ved forrige eksempel, hvis omregningsfaktoren er større end 1, betyder det, at vi skal lære opskriften op. Hvis omregningsfaktoren er mindre end 1, betyder det, at vi skal lære den ned. Når vi arbejder med råvarer, der ændrer vægt under tilberedning, f.eks. når noget koges, bruger vi vægtændringsfaktorer. De hjælper os med at regne ud, hvor meget tør vare vi skal starte med, eller hvor meget færdig kogt vare vi ender med. De vægtændringsfaktorer, vi bruger her, kommer direkte fra fooddata.dk og er standardiseret. Reglen er simpel. Tør vare ganger vi med faktoren for at få den kogte vare. Og kogt vægt dividerer vi med faktoren for at finde den tørre vægt. Når du arbejder med dine opskrifter, er det vigtigt, at du bruger tabellen til beregningerne, men også, at du vejer råvarerne før og efter tilberedning, så du kan bekræfte, at tallene passer i virkeligheden. Husk, tør til kogt, så multiplicerer du. Kogt til tør, så dividerer du. Så får du et præcist resultat i dine kalkulationer. Når vi arbejder med tilberedningssvinn, er det vigtigt at forstå, at der kan være store variationer. Hvor meget en råvare taber i vægt under tilberedning, afhænger af en lang række faktorer. Råvarens vand- og fedtindhold, hvilken tilberedningsmetode vi bruger, og både tid og temperatur spiller ind. Det gælder især for kød, fjerkræ og fisk, hvor svindet kan svinge meget fra vare til vare og fra produktion til produktion. Derfor kan tilberedningssvind være svært at beregne helt præcist. For at give dig et udgangspunkt, er der her på sliden et link til DTU's tabel over tilberedningssvind. Den tabel kan du bruge som en vejledende reference, når du skal lave en beregning. Men husk, det er kun vejledende. Det bedste er altid selv at måle, både før og efter tilberedning, hvis du vil have det mest præcise resultat i din kalkulation. I nogle opskrifter vil du opleve, at mængderne er angivet i teskefulde, spiseskefulde eller deciliter. Det kan være fint til almindelig madlavning, men når vi arbejder professionelt med kalkulation, skal vi bruge råvarernes vægt i gram.
For at gøre det nemmere, har du her et måleskema, der viser, hvor meget almindelige tørvarer vejer, når de måles i teskefulde, spiseskefulde eller deciliter. Tabellen hjælper dig med hurtigt at omregne volumen til gram, så du kan sætte de rigtige tal ind i dit kalkulationsskema og få en præcis beregning. Det er især en hjælp, når opskrifter ikke angiver vægt, men kun måleskeer. Når vi arbejder med krydderurter, bliver de ofte solgt i bundter. For at kunne kalkulere præcist, deler vi derfor altid et bundt op i fjerdedele. 1/4, en halv, 3/4 eller et helt bundt. Det gør det nemmere at beregne, hvor meget vi faktisk bruger i en opskrift. I skemaet her på slidet kan du se, at jeg har fundet kilopriser på en række krydderurter. Det gør beregningen langt mere nøjagtig, fordi vi ikke kun regner med ét bundt, men med råvarens faktiske vægt og reelle kilopris. Det er især vigtigt, når vi skal lave en præcis kalkulation, hvor selv små forskelle hurtigt kan påvirke den endelige kostpris. Hvis en krydderurt eller en tilsvarende råvare ikke findes i omregningstabellen, så bruger vi et omregningstal på 1. Det betyder, at hele bundet regnes med som brugbart uden ekstra svind. På den måde får vi en ensartet og professionel metode til at kalkulere både små og større mængder krydderurter, så vores kostpriser bliver så præcise som muligt. Her ser du et eksempel på krydderurter, hvor alle råvarerne har angivet en kilopris. Når vi kender kiloprisen og vægten på et bundt, kan vi beregne et præcist omregningstal for hver enkelt krydderurt. Det er vigtigt at være opmærksom på, at tabellen kun gælder, hvis vi kun bruger bladene. I mange opskrifter anvendes stilkene nemlig også. For eksempel estragon i en bearnaise, hvor stilkene typisk bruges til at lave essensen. I de tilfælde, hvor både blade og stilke anvendes, vil svindet naturligvis være mindre, og omregningstallet bliver derfor anderledes. Tabellen her gælder altså kun, når stilkene kasseres, og det er den rensede nettovægt af bladene, der bruges i kalkulationen. Når vi arbejder med citrusfrugter, er der nogle opskrifter, hvor vi kun bruger saften. Hvis resten af citronen ikke bliver brugt eller upcyclet, så har en citron et gennemsnitligt tilberedningssvind på 57,1%. Det betyder altså, at mere end halvdelen af citronens vægt går tabt, når vi kun bruger saften. For at lave en præcis kalkulation, skal vi derfor finde omregningstallet for citronsaft. En citron vejer typisk mellem 80 og 120 gram, så vi regner med et gennemsnit på 100 gram per citron. Hvis vi tager bruttovægten, altså de 100 gram, og dividerer den med nettovægten af saften, som er 42,9 gram, så får vi et omregningstal på 2,331. Det betyder, at hvis du skal bruge 100 gram citronsaft i en opskrift, så ganger du 100 gram med omregningstallet 2,331. Så kan du se, at du skal købe ca. 233 gram citroner for at ende med de 100 gram brugbare saft. Omregningstallet sikrer altså, at du køber den rigtige mængde råvarer, også når du kun bruger den del af råvaren, der faktisk indgår i retten. Når vi arbejder med kalkulation, kommer vi ofte til at runde decimaltal. Derfor er det vigtigt at vide præcis, hvordan man runder korrekt. Når vi runder et tal, kigger vi kun på det næste ciffer, altså det ciffer, der står lige efter det sted, vi vil runde til. Det er kun det ene ciffer, der afgør, om vi runder op eller ned. Grundreglen er meget enkel. Hvis tallet er mellem 0 og 4, runder vi ned. Hvis tallet er mellem 5 og 9, runder vi op. Når vi runder til en decimal, kigger vi på den anden decimal. For eksempel 1,0
0,47 bliver til 1,0, fordi 4 runder ned. 1,058 bliver til 1,1, fordi 5 runder op. 1,069 bliver også til 1,1, fordi 6 er over 5. Selvom der står flere cifre bagefter, er det kun det første cifre efter afrundingen, vi kigger på. Når vi runder til 2 decimaler, kigger vi på den tredje decimal. For eksempel 1,1456 bliver til 1,15, fordi 6 runder op. 1,1439 bliver til 1,14, fordi 3 runder ned. 1,1477 bliver til 1,15, fordi 7 runder op. Når vi runder til 3 decimaler, kigger vi på den fjerde decimal. For eksempel 1,3652 bliver til 1,365, fordi 2 runder ned. 1,3655 bliver til 1,366, fordi 5 runder op. 1,3658 bliver også til 1,366, fordi 8 runder op. Princippet er det samme, uanset hvor mange decimaler vi arbejder med. Men der er én ting, du skal være ekstra opmærksom på, og det er det, vi kalder for nierfælden. Det sker, når et tal ender på 9, og vi runder op. Så hopper tallet nemlig et helt niveau. Et eksempel. 1,297 bliver rundet op til 1,30. Her runder vi 7 op, så 9 bliver til 0, og tallet hopper videre op. Det kan se ud som en lille ændring, men faktisk er springet større, end man lige tror. Kort sagt, kig kun på det næste ciffer. 0 til 4, rund ned. 5 til 9, rund op. Og vær særlig opmærksom, når det sidste ciffer før afrundingen er en 9, for så kan tallet skifte niveau. Moms er en merværdiafgift på 25%, som vi betaler videre til staten. Når du en dag står i din egen restaurant, er det vigtigt at vide, at det ikke er penge, virksomheden selv tjener. Du opkræver dem bare på statens vegne. Moms bliver afregnet enten hvert kvartal, hvert halve år eller en gang om året, alt efter hvor stor virksomheden er. Reglen er meget enkel. Når du sælger en vare eller en ret, lægger du altid 25% moms oven i prisen. Når du køber ind, for eksempel råvarer, betaler du også moms. Men den moms kan virksomheden trække fra. Så i praksis fungerer det sådan her. Når du køber ind, betaler du moms, men du får den tilbage. Når du sælger, lægger du moms på, og den skal videre til staten. Moms er altså en fast del af prisen på alle varer og ydelser, og noget du skal have styr på for at kunne lave en korrekt kalkulation. Lad os tage et konkret eksempel på, hvordan moms fungerer i praksis. Og forestil os, at du har åbnet din egen drømmerestaurant. Du har gjort klar til en travl aften og har lige været ude at købe ind til køkkenet. Først kigger vi på indkøbene. Du har købt råvarer for 500 kroner, eksklusiv moms. Moms på indkøbet er 25%, så vi tager 500 gange 0,25. Det giver 125 kroner i moms. Din samlede regning til leverandøren bliver derfor 625 kroner. Men her kommer den gode nyhed. De 125 kroner i købsmoms kan du trække fra i momsregnskabet. Det er altså penge, du får tilbage fra staten, når du afregner. Lad os så se på salget. Du sælger en menu for 2.000 kroner, eksklusiv moms. Moms til kunden er igen 25%, så 2.000 gange 0,25 giver 500 kroner. Kunden betaler dig derfor i alt 2.500 kroner. Her har du nu opkrævet 500 kroner i salgsmoms på statens vegne.
Til sidst laver vi momsregnskabet. Det er faktisk meget enkelt. Du tager den moms, du har opkrævet fra kunderne, altså de 500 kroner, og så trækker du den moms fra, du selv har betalt ved indkøb, de 125 kroner. 500 minus 125 giver 375 kroner. Det er de 375 kroner, du skal betale videre til skat. Det betyder, at du kun afregner forskellen, det man kalder merværdien. Hvis du vil øve dig, kan du prøve at ændre indkøbet til f.eks. 700 kroner og menuen til 2500 kroner. Regn det igennem på samme måde og se, hvad du får. Det er den præcise metode, du kommer til at bruge hver måned som køkkenchef. Og når man først har prøvet det nogle gange, er det faktisk ret simpelt. Moms er en afgift, man betaler til staten, når man sælger en vare. I Danmark er momsen 25%. Lad os tage et eksempel med en lagkage, der koster 80 kroner uden moms. Hvor meget skal du betale, når momsen bliver lagt oveni? For at lægge moms til, ganger vi prisen med 1,25. Altså 80 kroner gange 1,25, det giver 100 kroner. Man kan også tænke det på en anden måde. Forestil dig, at de 80 kroner ligger foran dig i 24 kroner. 80 kroner er altså 4 lige store dele. Når momsen er 25%, svarer det til 1/4. Så tager du 21 kronerne, altså en fjerdedel, og lægger oveni. Så ender du igen på 100 kroner. Når vi skal trække moms fra, regner vi baglæns. Vi ved, at lagkagen koster 80 kroner uden moms, men man kan ikke bare trække 25% fra den pris, der hedder 100 kroner, for så får man 75 kroner, og det er forkert. Grunden er, at de 25% moms er beregnet ud fra prisen uden moms, ikke ud fra den samlede pris. I stedet skal vi tænke i 5 lige store dele. Når prisen med moms er 100 kroner, er det 5 20 kroner. Den ene del, altså 20 kroner, er momsen. Det betyder, at vi skal fjerne 1 ud af de 5 dele, altså 20%. Så vi tager 100 kroner og ganger med 0,20, det giver 20. Og 100 minus 20 giver 80 kroner. Sådan finder vi prisen uden moms. Beaumet-skalaen er en måleskala, der stammer helt tilbage fra 1768. Den blev udviklet til at måle densiteten af en væske, altså hvor tung væsken er i forhold til vand. Med andre ord fortæller Beaumet-skalaen os, hvor koncentreret en opløsning er. Jo højere Beaumet-tal, jo tungere og mere koncentreret er væsken sammenlignet med vand. Med et hydrometer kan vi måle, hvor meget salt, der er opløst i en væske. Hydrometeret viser en Beaumet-værdi, som fortæller, hvor tung opløsningen er i forhold til vand. Når vi kender Beaumet-tallet, kan vi regne ud præcis, hvor mange kilo salt, der er i væsken. Et eksempel. Hvis vi har en lage med en styrke på 8 Beaumet og 10 liter vand, så regner vi sådan her. 8 Beaumet gange 10 liter delt med 100 minus 8 Beaumet. Det giver 0,869 kilo salt. På den måde kan vi nemt beregne saltindholdet i en lage eller marinade, når vi arbejder med Beaumet-skalaen. Her ser du nogle Beaumet-grader, som viser, hvor meget salt der er per liter væske. Jo højere Beaumet-tallet er, jo mere salt indeholder lagen, og jo tungere er den i forhold til vand.
Boumet-graderne fungerer altså som en hurtig måde at aflæse, hvor stærk en saltlag er, uden at vi behøver at veje saltet direkte. Det gør det nemt at kontrollere og justere lagen, så den får præcis den saltkoncentration, vi ønsker. Når vi arbejder med is, sorbet og frugtpuréer, er det helt afgørende at kende sukkerindholdet. Sukker er nemlig ikke kun sødme, det styrer også konsistensen. For meget sukker gør isen for blød, og for lidt sukker gør den hård som sten. Her bruger vi Boumet-graderne til at måle, hvor meget sukker der er i en væske. Boumet-tallet fortæller os, hvor tung væsken er i forhold til vand. Og jo højere Boumet-tal, jo mere sukker indeholder blandingen. På sliden kan du se 2 eksempler. 25 Boumet svarer til 1 liter vand blandet med ca. 600 gram sukker. Det bruges typisk til frugtis, hvor der allerede er naturlig sukker i puréen. 30 Boumet-grader svarer til 1 liter vand med ca. 900 gram sukker. Det bruger vi ofte til sorbet, hvor sukkerindholdet skal være højere for at få en blød og cremet tekstur, selv ved frostgrader. Når vi arbejder med frugtpuréer i køkkenet, måler vi Boumet-graden for at se, hvor meget sukker puréen allerede indeholder. Ud fra det kan vi justere sukkermængden, så den færdige is får den helt rigtige balance og konsistens. Boumet-skalaen giver os altså et præcist værktøj til at styre sukkerindholdet. Og det er nøglen til at lave is og sorbet med den perfekte tekstur hver eneste gang.